Hun var gået, traf hun ham på pigejagt. Hun sagde aldrig på en ord, det skulle aldrig have sagt. Sådan er jo kapitalismen, hun tager gær. Stjernerne blinker, jorden vejer rundt, fuglene synger til solen. Åh, har I godt, mange lider ondt, på asfalten blegner violen. Åh, frihed, og så var der øl til musikken. Vi takker. Ja. Det er så, I kan spille lidt længere. Tak for det. Så I kan holde ud. Hvis du tror, det kan bestikke jer arbejdsløshed. Det gør jeg ikke, men jeg tænkte, det var lige et forsøg værd. Ja, men den går ikke. Det flytter ikke stille. Nej, det gør det ikke. Men, det smørte. Men jeg kan da se, men du vil da godt have. Det smørte. Hvis jeg nu var arbejdsløs, og du havde penge, ville du så vælge mig mellem pigen og drengen? Hvis jeg nu var efterlyst, kunne de så have skrændt dig, hvis de førte dig, og jeg havde gemt mig? Tror du på min kærlighed, sig det med. Hvis du fik et lille barn, vil jeg så være fanget. Tror du på min kærlighed, sig det, hvis du tør det. Kan du svare med ærlighed, når jeg nu spørger dig? Du var arbejdsløs, og du havde penge, mon så du ville vælge mig mellem de andre drenge. Jeg tænker om, at sige det op, at jeg kan få en.
Ja, goddag. Hvis vi havde været indkaldt til en demonstration, havde der selvfølgelig været langt flere, men vi har med mange af vores såkaldte kollegaer ude og søge arbejde, så må vi nøjes til det, vi er her. Vi er her for at uddele en nystiftet pris, som en landsdækkende arbejdsløshedsklub har opfundet. Og den har vi ved navn. BMJF bygget jord- og miljøarbejdernes fagforening i marts 2010. Og vi har så arbejdet længe med den, og efterhånden fundet ud af, hvordan en stødepræs skal se ud. Og der har sgu været mange forskellige forslag. Og det har været forslag fra en struktur, der forestillede en byggeplads med polske løntrykker, hvor der står danske håndværkere ude på og kigger ind. Der har været tiltag til en afsøgning af en stor røv, men den faldt lidt til jorden. Men efter mange møder i arbejdsgrupperne er vi endt op med, at vi på grund af grund drejer os om simpelthen og skal have den her lille skulptur, der er meget ramme, der fortæller, hvad vi arbejdsløs mener om. Ja. Skulpturen, fingeren, uddeles til en person eller forening, der med deres daglige virke medvirker til, hvordan hverdagen gør os til et helvede for både arbejdsløse og sygemeldte. Og med de kriterier, vi har opsat, så var valget rigtig, rigtig svært. Men valget faldt som sagt på dig, Inger Støjberg, som den første modtager af vores pris. Og valget på dig, det faldt på grund af din evne til altid at fremstå som de arbejdsløses redningsmand. Men hver eneste gang, du kommer med et forslag, så betyder det forringelser for de arbejdsløse. Og her er der et par eksempler på, hvordan du har været med til at gøre livet til helvede for de arbejdsløse og de sygemeldte. 1. Så står du for forringelse af bygnings- og sæsonarbejdernes mulighed for genopretningsret til dagpenge. Og nummer 2. Så er du rigtig stærkt medvirkende til, din medvirkende til, at mange tusind bliver smidt ud af dagpengesystemet, og i stedet for bliver sendt på kontanthjælp eller ingenting, hvis de skulle være så uheldige at have en gammel bil eller en billig lejlighed. Så har du været med til at forringe mulighederne for efteruddannelse, som jo ellers er meget vigtigt, og man snakker meget om som politiker, det er rigtig vigtigt. Så har der været store forringelser på fleksibiliteten på det danske arbejdsmarked. Og så sidst, men ikke mindst, for aktivt at fremme arbejdskraftens fri bevægelighed og dermed indførelsen af det globale løntrykssystem i Danmark. Så kære Inge, hjertelig tillykke med prisen, og så må den, hver eneste gang du kigger på den, må den minde dig om, at vi arbejdsløse og sygemeldte er rigtige mennesker, der også har et liv, og ikke bare lever for at stå til rådighed for regeringens åndssvage aktiveringer, der ikke fører nogen steder hen andet end nederlag på nederlag på nederlag. Så hermed vil jeg gerne overrække dig prisen for første gang. Et lille diplom med en beskrivelse af, hvorfor og hvad vores pris står for. Og her er så statuen. Demonstration her, hvor jeg faktisk fik nogle af demonstrationsskiltene med tilbage. De står oppe på mit kontor, og I er hjertelig velkommen til at komme og se dem en dag. Lige så vel som de her, det kom til at stå på mit kontor. Så tak for prisen, og fortsat god dag, og så må I nyde de øl, som vi har sat ud. Det var fint, så håber jeg, du finder et sted til dem. Det gør. Og du kan bruge den noget. Det gør. Det skal den gøre. Det gør den. Det gør. Tillykke. Det er godt, ikke? Ved du, hvor faktisk der bor på internet? Hallo? Hvad er det der? Det har vi ikke set i TV. Gud, ja. Jamen, det er jo det, jeg skal til ind og gøre. Men Inger, det er jo ikke det, der kan komme. Det er det, du sender til dig. Jeg synes virkelig, at det var kæmpe.
hele det er jo sådan, at regeringens, eller Danmarks politik, det er jo sådan, at man laver en arbejdsmarkedspolitik, hvor man skal have en vis antal. Det er fint nok, hvis det er sådan. Men kan man så ikke? Jo, det kan være fint nok. Men det er jo ikke sådan, at det er. Jo, det er sådan, det er. Fordi kan man så ikke bare lade de arbejdsløse være i fred, og så få det og sådan noget i løn? Men det er vi jo helt uenige om præmissen, ikke også? Fordi det er jo ikke sådan, at det er. Men faktisk, hvis du nu kigger på andre steder i Europa, så der er også et land, vi gør, der er rigtigt. Fordi vi er et af de steder i Europa, hvor man er hurtigst til at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Det er jo den danske model, men den er I ved at ødelægge. Jeg synes faktisk, at jeg prøver på at forsvare den danske model. Men i november måned i 2009, der gav man der vedtager man genopretningspakken, der beskarer de arbejdsløse plus børnefamilier. Næsten 4 milliarder kroner. Så det vil sige, at det man giver i erhvervslivet til at skabe arbejdsløshed, til at flytte arbejdspladser ud i Østen, det tager I fra de arbejdsløse og de mindre formidlende borgere. Og det synes jeg så ofte er en rimelig smitteri. Og det er fint nok, hvis det er sådan, at det er regeringens eller Danmarks politik, men så skal man også være sådan, at at I anerkender, at man har en arbejdsløshed, og så skal vi være i fred. Så skal vi ikke hjælpe sig til verden borger. Der er mange andre artikler. Det skal vi ikke. Kvisten over gården, hun var vist nummer 10. Hun levede sin barndom i gade og i går, og rendestenens lille, hun blev med hud og hårdets vej. Og nu ser jeg, I sidder dernede og er svigt. Det er fordi, I kun sidder og tænker på et cigaretter, whisky og nøgnebier. Jeg ved godt, hvad der lurer i jeres fantasier. Det er krasser og klør, og en pige, der er vildt. Det er fandenskab, men hvor herre Eva havde fået. Og så slog det ham pludselig, ham andre skulle nå. Cigaretter, whisky og nøgne. Jeg vil ud og se, hvad man får for en tiger. Sådan et liv i utugt, i synd og i skam. Den er helt gæld med humøret, deres drøm er en ruin. De skal flytte i den længe, ud af vagten ud igen. Til fremtid simpelthen håbløs, og hvor fanden skal de tage ind? Sæt på gæde, den bekymrer sig om Karl og Ann-Katrin. Karl og Ann-Katrin, Karl og Ann-Katrin. Ud af stedet, hvor de netop havde kun melodi. Da de mødtes, var de nede hver for sig og han i sager. Men i stedet fandt de sammen, det var tydeligt for enhver. De blev glade for hinanden og for livet ikke mindst. Endelig var der noget at slås for med en chance for at gevind. Sat på gaden, hvem bekymrer sig om Karl og Ann-Katrin? Karl og Ann-Katrin. Så rejser jeg for at knytte din hånd og mærke, hvad der er sket. Nu vokser vores
Tak skal I have. Så slutter vi herfra i dag. Kan I have det rart?